Ole Schwartz, og jeg er elektriker og AV-tekniker her på Hotel Radisson Blu Hotel Scandinavia. Jeg hedder Jakob Gyld, og jeg er elektriker her på Radisson Blu Scandinavia, og i teknisk afdeling, hvor jeg står for belysning og forskellige anlæg, værelser med mere. Nu har jeg jo fået LED-belysning sat op nede i jeres lobby, og kunne I fortælle lidt om, hvorfor I valgte LED-belysningen? Jamen, det kan vi da sagtens. Det er, vi er i gang med at renovere alle vores værelser herinde, hvor man overgår til LED-belysning for at spare energi, og vi har en stor lobby, som også er belyst med halogener og alle andre lyskilder. Og vi mener så også at gøre hotellet endnu grønnere ved at skifte til LED og en pålidelig lyskilde, som kan lyse i mange timer og er driftssikker først og fremmest også. Og så sparer den selvfølgelig energi, så vi bliver grønnere. Så I skiftede altså til LED og den eksisterende belysning. Kan I ikke fortælle lidt om den? Ja, det var pinolpærer på 5 watt stykket, og de lyste ikke særlig godt, så vi skulle finde en ny løsning på det. Og så faldt valget på LED lige i den situation. Og så på LED, ved at skifte ud, så har vi en tilbagebetaling på 7 måneder, som passer godt med, at vi skal spare penge på elregningen her på hotellet. Men der er den fordel ved, at vi har skiftet fra pinolpærer, det er, at vi har fået en mere jævn belysning ud af det. Samtidig med, at vi sparer en masse penge på at skifte dem ud, fordi de koster penge hver gang vi skal skifte en pære. Og så skal vi samtidig bruge tid på at gå og skifte lysskiller, og det er tidsbesparende for os her i teknisk afdeling. I skiftede navn fra Radisson SAS til Radisson Blu i 2009. Har I mærket nogle forandringer i forhold til energioptimering på hotellerne? Ja, altså vores koncern har lavet en spareplan, der hedder, at vi skal reducere elforbruget med 25% over de næste 5 år. Og der er det jo oplagt blandt andet at tage fat i belysning og kigge på det område, da vi har nogle store konferencearealer blandt andet også, og lobbyen som sagt, og så langsomt køre over og få LED implementeret i bygningen. Dels på grund af en lang levetid, men også på grund af selvfølgelig besparelsen rent strøm- og energimæssigt.